Hej YouTube, Kalle Cool Gamer her. I dag der spiller vi noget Battlefield 4. Vi skal lige have skruet soundene lidt ned. Audio, master audio her. 44. Den er stadigvæk ikke på endnu. Yes. Nu kommer den. Yes. Ja, det var det. Ja da. Sådan der, så er vi parat. Starter også min video. Ding. Jeg har styr på tiden. Hej Mads Gaming. Husk du et halvt minut foran mig. Jeg tager ikke tid på den her video. Det er bare sådan noget, hvor jeg chiller for fucking vildt. Det er det længe siden. For det gjorde ondt. Det er længe siden jeg har spillet det her spil. Lol, jeg har ikke fået min våben endnu. Hvad sker der? Hvilket våben? Min våben. Jeg går ikke med nogen våben i hånden. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der sker for så. Nu kaster jeg en granat. Hvad sker der lige, mand? Jeg har ikke fået mit våben. Eat my grenade, motherfucker. Er der bare totalt læk her, eller hvad? Nej, der er ikke læk ind på... Jo, lidt læk, tror jeg. Jeg har ikke engang fået mit våben endnu. Og vi Nej, er der er fucking ind i rundt. Ej, det er lol, det her. Sådan der, jeg har... Jeg fik en... Shit, jeg blev skudt på! Jeg døde! Jeg har ingen våben. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har ingen våben. Jeg render rundt uden våben. Så bare prøv at dø, så tror jeg, at du får et. Jamen, det har jeg aldrig prøvet før, det her. Det har jeg. Nu kom mit våben en halv dag efter. En håndpistol. Sjovt. Jamen, det er fuldstændig bullshit. Jeg prøver lige at stoppe min video. Det går da helt for det her. Jeg står lige bag ved dig. Nu fik jeg min våben. Jeg prøver... De er jeg tror godt, det ved jeg for. Jeg startede min videooptagelse sådan lige midt i det hele. Jeg ved, hvor de er, Mads. Bare følg efter mig. Jeg vil også lige skal have min video slettet der. Jeg kan ikke Nej, se. gå du væk med pis der. Altså, Døde hvad du? sker der? Nej. Okay. Sådan. Tømpapirsko. Yes, everybody. Nu kan vi filme. Jeg starter mig igen så. Ja. Jeg filmer Og velkommen til Mads. Mads, de er oppe på huset. Kom. Vi går herop. I coming. Option video. Spiller du engineer? Ja. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der sker med mit. Det går der fucked up bananas. Det er lækker, som jeg ved ikke hvad. Sjovt. Mit lækker ikke. Jeg kører instant 50 fps. Den har ikke rykket sig i. Jeg er også med på 30. Min fraps stillinger, det er godt. Det er noget bullshit. Virkelig. Kommer bagfra og skyder mig. Jeg prøver lige at sætte min instant på 50 i the fraps. Så Ja. Nej, lad os spille noget engineer. Det er rigtigt. De er faktisk rimelig sjove nogle gange. Jeg kan bare ikke tage sigtet. Det er det. Jeg er lige bagved dig. Nu virker det. Nu lægger dem ikke. Hvilken engineer gun spiller du med? Den her. Satan her. Hey, er det den samme som min? Jeg kan ikke sige det. Er det nummer 1, du spiller med? Nej, det tror jeg sgu ikke. Nej, vel? Nej. Jeg spiller ikke med den samme. Jeg tror, din er lidt bedre end min. I drop the base. De er fucking op på taget, at de er nogle camper nu på se lortet. Det er simpelthen for OP, det her. Nej, det er bare os. Ja. Kom, jeg ved, hvor vi kan komme op hen. Hvad er det, der bare lamt? Ja, her er en sti. Motherfucker. Ja, der. Det var der. Jeg kommer op. Pas på, at de skyder sikkert efter dig lige om lidt. Nej, der er sgu ingen heroppe. Nej, de står lige et tag højere op. Ja, mand! Jeg fik ham! Ja, ikke? Der er en til deroppe. Med 4 HP tilbage. Holy fucking Christ. Jeg har 4 HP. Prøv at redde min røv. Vi løber. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for mit Hop. Jeg kan sgu ikke se nogen. video på... Nej, det skal stå på auto, fanda. Height, ultra, custom, auto. Auto, der filmer jeg bedst. Jeg troede, den filmede bedst, når jeg satte den på lav. Men nej. Den filmer sgu bedst på auto. Jeg går bedst for mit, det film på auto i hvert fald. Nej, jeg ved ikke, hvad mine settings kører. Jeg har bare instant 50 fps, den rykker sig ikke. For satan, mand! Døde du? Nej, jeg fik ham. For helvede. Ja, mand.
Jeg kommer op til dig. Ja, Svend, prøv lige at se der. 2-1 score. Men hvad sker der lige, altså? Lækkert. Har jeg begyndt at blive meget bedre til Battlefield? Det er jeg ikke. Det er fucking jeg. længe siden. Han blev der owned ham der. Lol, han lækkede ham der. Han røg sådan på ryggen hen ad jorden som... jeg røg også ned der. For helvede. Jeg er på taget. Jeg ved ikke, hvad der skete lige før, men jeg blev virkelig angrebet af læk. Det var fuldstændig... Og så er det bare ikke sjovt at spille. Nej, det er lige det. Jeg kan kun have det sjovt, når der ikke lækker. Det er derfor, jeg har den her computer. Den er fucking OP. Hvorfor gør de nemmeste huller, mand? Ha! Jeg fik ham! Han skulle fucking til at knife mig. Oh my god. Det er røvhul. Jamen, hvor er den... Fuck den her. Man leder bare efter de klamme bøssesvin der. Så endelig når du finder dem, så dør du. Der! Nå, man. Spawn på mig. Oh my godness. Jeg er ikke død endnu. Jeg kan ikke se nogen op på taget. Smutter deroppe af. Vi løber! Vi løber. Jeg har fået noget gear som min engineer, kan jeg se. Jeg har fået lasersigte. Ja, sut, man. Det var helt vildt. Jeg tror, jeg har en. Nej, pis, så falder jeg ned. Så når jeg sgu ikke at få ham. Lort. Yes, man. Prøv lige at se her, man. Jeg er snart løbet tør for skud. Mads, kan du bidrage med nogen, eller? Kan Nej, det ved jeg sgu ikke. Jo, det kan jeg godt. Her er jeg oppe på taget. Wow, hvad freaking god var det? Ja, I godt, de er helt syge i hovedet. Der render til en røg ned fra. Ej, jeg døde! Nej, jeg vil ikke sige, de er syge. Det synes jeg ikke. Hvad har jeg for en score? Jeg har en 3-2. Nej, jeg har kun nakket 2 gange. Yes. Jeg overlevede. Jeg blev ledet op. Jeg har så også et eller andet fucking sygt lag, jeg ikke ved, hvor kommer fra. Den går fuldstændig i bolle mode. Og der fik jeg et kill til, mand, og han fik så også mig. Hvordan? Vi skød hinanden samtidig. Nå. Den går bare fuldstændig i bolle mode. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg kan godt lide den måde, du beskriver det på. Bolle mode. Bolle mode, simpelthen. Jamen det gør den jo, fordi den hakker frem og tilbage. Det er godt. Det har den aldrig gjort før. Altså, jeg ved ikke lige, hvad fanden det er bare din computer, der er dårlig. Yes, et kill mere, men med læk og hele lortet, altså. 4 kill med læk, altså. Hvad sker der nu? Lol, hvorfor helvede kan jeg ikke komme op her? Jeg tror aldrig, jeg har været så god, og det har jeg sådan godt nok. Men virkelig. Mads, jeg er oppe på taget. Jeg kommer ned til dig. Du kommer sgu bare. Jeg er lige bagved dig. Du er godt som heal, eller skud hedder det. Nej, ja, jeg giver dig skud, eller hvad? Hvordan giver man et skud? Øj! 4. Nej, hvordan kunne han få os? det ved jeg sgu da ikke. Han fik lige 2 i streg. Fuck. Jeg overvejer seriøst bare at tage min AEK, men den her, den skader altså bare lidt mere. Jeg bliver nødt til at slette det optagelse, den kan jeg ved ikke lide, hvad sker. Den går i hvert fald helt fucked, og jeg ved ikke, hvad der sker. Damage og assault. Prøv lige noget andet her. Jeg har nemlig en nødmulighed. Option. Nødmulighed lige frem. Ja. Save settings. Skal jeg have den skader sgu da. Det er helt vildt. Jeg prøver lige at optage igen. Ja, jeg spiller måske H. Ja, nu lægger den ikke, altså. Fuck, hvor lækkert, altså. Hvor er det bare det. Hvor er du henne? Lige bag dig, jeg holder dig. Ja. Nå, Hvor skal vi rende hen? Det ved jeg ikke. Om på den anden side af bygningen. Nej, der! Kom, mand. Nej, hvordan kunne han få mig? Jeg skød ham da lige i hovedet. han gik helt amok.
Han var da hacker. Også, I kan se, så har jeg skudt lidt før, men det var fordi, jeg fik overpowered læk lige før, og jeg ved ikke lige, hvad der gik galt. Ej, nu har jeg en 3-4. Hvad er det for en lortesko, mand? Altså. Hvad har du for et våben? Jeg har ham der for Engineer, jeg kan ikke lige huske, hvad fanden våbnet hedder. Jeg har spillet med SKH. Oh, Der, jeg kan fuck. se en. Jeg er nedenunder. Oh, fuck. Jeg kan ikke finde ham. Er der ikke nogen i kælderen her? Der plejer der altid være nogen i kælderen, synes jeg. Jeg er altid i et eller andet røvhul. Det var der ikke i dag. Hvor er du? Fuck, du er derovre. Yes, kill mere til mig, everybody, fuck you. Jeg synes faktisk, det er dejligt, at jeg begynder at endelig kunne spille Battlefield, altså. Før der tænkte jeg, nej, Battlefield, det bliver sgu også kedeligt, når man spiller den halve time, fordi jeg fik aldrig nogen kill, altså. Det var bare træls. Ja, godt, når man ikke får nogen kill, så bliver det sgu kedeligt. Men, Fuck, vi bliver skudt efter. Vi bliver skudt. Hvorfra? Hvorfor? Det finder vi ud af. Jeg kan ikke se, Når hvor... du sådan rigtig begynder at leve sig ind i spillet, så begynder det faktisk at blive ret sjovt. Jeg kan ikke se... Der er en mand derovre, det er... han var oppe på taget. Der Sikker. var den. Skide mand. Han har sådan en kill drone. Man, prøv lige at se min kill her. Jeg kommer over 4. plads nu. Jeg fik et nyt våben. Everybody, bum, diardi. Jeg fik et nyt våben, Kasper. Nice. Nu skal vi fest. Jeg tror sgu også, jeg skal til at spille lidt solo. Altså, Øj, Battlefield der er er vist low. lige et kill mere til mig der, var. Han døde skulle lige ham der ved siden af mig. Det skal også træls. Mads, jeg kommer over til dig. Fuck, hvis jeg ikke bliver gennemplukket. Kan du Fuck, løbe? jeg har 7 kill, mand. Hvad sker der? Mads, løb over til mig. Jeg ved ikke, hvad du er. Jeg er lige her, bagved dig. Ja. Hey. Der er en oppe på bygningen. Det store svin. Lige røv. No. Jeg fandt en! Min optagelse fuckede. Nej, lad være. Pis, han rendte fra mig. Lad være for helvede, min optagelse fuckede. Jeg fik ham! Bøsserøv, mand. Han døde hårdt af det. Jeg vil starte helt min video forfra. Igen? Ja. Nå, jeg skal snart til at slutte den her video af. Jeg skal indstille min fraps ordentligt. Jeg ved ikke lige, hvad der går galt for den. Ej, vi optager sgu bare. Du optager bare, vi tager en runde mere nu der. Lige om lidt, ja. Lige om Det er bare lidt. det. Jeg ved ikke lige, hvad fanden problemet er for min... I en PC. Den går bare fuldstændig bananas. Så. Hvor fuck blev vi skudt fra? Hold kæft, hvor har jeg egentlig for mange kills, altså. Det er da helt vildt. Ja, i forhold til, at du siger, at du lagger og... Jeg lægger som et dødt svin, når jeg filmer lige. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Nå. Og jeg er stadig på 7 kill. Mads, ding, ding. Jeg er bagved dig. Jeg elsker at spille som en 7-5. Det skal da en meget godt. Ja. Her blev vi skudt. I'm sure. Og jeg bliver ikke skudt. Jeg er undviger så. Jeg har overlevet. Jeg er lige i røven på dig. Kan du lige dække mig, mens jeg går ind og starter fraps op og sådan noget igen? Ja. Jeg vil råde dig til at lægge dig ned lige nu. En schultegång. Okay, du er inde. Fuck! Granat, for satan! Jeg fandt ham! Jeg fik ham! Jeg har 4 liv. 4 liv. Der er en mand. Jeg går lige standby mode. For satan, jeg var tæt på for det. Fed røvhul, mand. Kom her. Fucking 4 HP. Ja! Jeg fik ham sgu da, mand. 8-5. Hvad fanden løb han ud? Jeg fik et kill mere i går. Nu healer jeg. Hvor er det bare lækkert. Fuck, der sprang granater op. Altså, jeg filmer først næste runde, Kasper, fordi mit fuckede op før. Ja. Så det er okay. Ja, det er fint med mig. Nå, vi skal også til at slutte, så I kan det godt ses igen. Bye bye.